Er du træt af at betale i dyre domme for at komme til steder som Val Thorens, Cannes, så skulle du prøve ski. Hos os er der mulighed for skiudlejning af høj kvalitet. Vent den igen. Ski. Vores moderne lifter fører dig sikkert op til ekstreme pister, såvel som børnebakker. Professionelle skiinstruktører hjælper dig gerne ind i skisportens fagre verden. Okay, Jacob, er du klar? Jeg har filmet hele tiden. Ja, idiot! Ski! Så. Prisen inkluderer næringsrig kost af libitum, så du får energi til dagens strabasser. Ja. Kom. Ski! Oh yeah! Yeah! Oh yeah! Jeg er jo en af de gamle gutter, som du siger. Her kan du møde de gemytlige indfødte. Så er jeg sammen. Jamen også, når konen er væk, så skal man også sidde og lytte. Og få en ven. Ved du hvad? I skal finde nogle flere af det slags. Ja. Tak for. Eller mere. Her kan du hvile dit legeme efter en særdeles spændende dag. Her er et par af vores meget tilfredse kunder. Vi tog til Frankrig i mange år. Det var ikke optimalt. Det var det ikke. Var det vel, Frank? Nej, det var det ikke. Nej, men så tog vi til Brønderslev. Det var ikke bare en skiferie. Det var en Ulla og Frank-ferie. Nej, det var en Frank og Ulle-ferie. Jeg var rigtig glad for Brønderslev ski. Hvorfor var du det? Bare fordi det var jeg bare. Fordi du fortjener det. Ja.